Hvad så? Det var dejligt, du ville komme. Jamen, selvfølgelig da. Det er den her, vi har snakket om. Ja, det sagde du. Peugeot 107. Ja. Ja, og så den her, den er jo spritny. Altså, den er kun et par måneder gammel. Ja, der skulle ikke være noget at komme efter. Nej, der er ikke nogen buler, og der er ingenting, altså. Nej, nej. Men hvad, Michael, hvad tænker du? Hvad vil du give for dem? Jamen, altså, sådan som udgangspunkt, vil jeg sige, en fabriksny bil, bare det, de kører fra forhandleren, så taber de så minimum 20%. Men jeg tænker noget, der ligger omkring 75.000. Men altså, den er jo kostet over 100.000, ja, den her, ja, så med lidt hurtig hovedregning. Så tænker jeg, så er det der 85, vi skal have for den. Ja, ja. Vi skal starte afsted jo. Ja. Det er jo, jamen, en lækker bil, Michael. Ja, men det altså, er det. Den har jo alt det, du gerne vil have. Den har det, jeg gerne vil have. Ja. Og der er ingen tvivl om, den er væk på få dage, så en bil. Det er meget nemt bare at sælge for mig. Jeg har en minimumpris på 80.000. Ja. Jamen, det rammer jo så meget godt i midten af, ja, den, din pris og min pris. Så det synes jeg, vi skal lukke den på, og så er alle glade. Det lyder godt. Tak for hjælpen. Selv tak. Har du kontanter til mig også? Selvfølgelig. Jamen, selvfølgelig. Vi tak for det. Alle sammen. Tusind tak. Hvis du henter traileren, ja, så går jeg op og henter Anne. Det er det, vi gør. Så vi kan få nøglen. Så er jeg lige tilbage om lidt. Anne er nu klar til at ændre sine forbrugsvaner fuldstændig. Sara vil nu vise hende, hvordan hendes nye og sparsomlige liv bliver. Anne, jeg har haft en bilhandler herude og kigge på din bil. Ja. Jeg har ikke bare haft ham til at kigge på den. Jeg har faktisk solgt den. Du har solgt den? Ja, jeg har. Jeg har solgt din bil. Okay. Det er jeg selvfølgelig ked af, men jeg kunne godt se på budgettavlen, at det var der mange af pengene gik. Ja. Og jeg vidste også, at jeg ikke havde råd til den. Men jeg har været glad for den. Det kan jeg godt forstå. Så må jeg give slip, ja, og finde min cykel frem. Tror du godt, du ville kunne det, og få det til at gå op praktisk? Det må jeg øve mig rigtig meget på. Men det gode er, jeg har jo fået en rigtig god pris for bilen. Ja. Jeg har faktisk fået 80.000. Hold nu op. Det er dine penge, ikke mine. Tak. Men der er jo lige det, Anne, at din gæld i bilen er højere, ja, end de her penge. Ja. Og for at vi kan få lukket den med det samme, ja, det er jo ret vigtigt, at nu, at du ikke skal slæbe den her gæld med dig på bilen. Ja. Så vi er helt ekstraordinært bestemt, at vi gerne vil give dig en gave. Ja. Og gaven, den er på 12.000 kroner. Så du kan få indfriet resten af gælden. Tusind tak. Nu har du ingen bil, men så til gengæld, så har vi strøget fuldstændig den her post, som hedder billån. Og så er vi færdige med det. Ja. Så er det bare at give. Ja, hej. Hej. Michael. Anne. Og give nøglen til Michael. Ja. Det var det. Det var det.